Bygget en hund, som der ligner sover. Der er bygget sådan et kødben til den, men man kan også bare stikke hånden ind, så spiser den her. Og så nogle gange ser den sådan her. Og så har den sådan et program, som der gør, at den viser noget her. Øjne og sådan noget. Vi bygger vores helt eget robotland, hvor vi fuldstændig selv bestemmer, hvad der er. Så får ungerne lov til at slå sig løs ud fra det og bygge alle mulige lille robotter, som er både nogen, der skal kæmpe mod hinanden, og så er der nogen, der skal beskytte de andre mod dem, der kæmper mod hinanden. Så nogle gange så kan det være svært at være kreativ og finde på noget, hvis man ikke har noget at tage udgangspunkt i. Så fordelen ved, at man så tager udgangspunkt i robotter, er, at de også på en eller anden måde afspejler noget, mennesker gør, eller noget, mennesker kan, eller noget, mennesker har brug for. Jeg vil også snakke om pandekagerobotter, og det er så fedt, at nu bliver der lavet en popcornmaskine. Grunden til, at jeg synes, det var fedt at være i Coding Paris, også for at få lov til at lege med nogle ting, jeg normalt ikke har mulighed for at lege med.